Og så kører hovedgade lidt op, så jeg får dig ret længe med ryggen, så jeg bedre kan få det ud. Ja, jeg synes faktisk ikke, at der er særlig meget naturligt bag på den der. Det er lidt lille af det, det er lidt lille af det. Det er det er på det der glidelag, der er det der ben, så det glider lettere, men jeg skal løbe. For the